Naturen kalder præsenterer i dag de mange fuglearter, man kan møde eller høre, når man færdes i skoven eller ved stranden. Vi dykker ned i fuglenes forskellige kendetegn og særpræg og undersøger deres imponerende specialiseringer. Se med og bliv klogere på fuglenes verden. I programserien Grænselandets forfattere har vi en samtale med den debuterende forfatter Karen Kolmos. Her fortæller hun om sin oplevelse med at blive udgivet for første gang, detaljer om sin skriveproces og hvad denne proces betyder for hende. DK Syd sender i foråret en række nye serier. Naturen kalder. Træd ind i naturens forunderlige verden og oplev årstidernes magiskiften, når vi udforsker naturens mangfoldighed i al sin pragt. Sønderjyllands helte og skurke. Klar til at udfordre din opfattelse af helte og skurke? Hvad definerer egentlig en helt, og hvornår krydser man grænsen til at blive en skurk? Musik i blodet. Er du klar til at stikke fingrene ned i den musikalske muld? Serien, hvor vi går i dybden med sønderjyske musikere og sprog, passion og deres liv bag tonerne. Forfatter i grænselandet. Udforsk inspirationen til historien bag de nedfældede bogstaver og opdag fortællingen bag nogle af de sønderjyske forfatteres værker. Fra fængslende fiktion til tankevækkende faglitteratur.